Ja, Mango, er det ender 2-2 her i Horsens. Vi kom bagud, kom så foran, og så udligner de til sidst. Hvad er det for en følelse, du står med her efter kampen? Nej, når vi leder 7-8 minutter før full tid, så er det jo irriterende å ikke ta med alle tre poengene, men sett under ett, så er det jo kanskje fair nok. Men det er jo irriterende med forrige weekend at vi slipper inn helt på slutten og slipper inn et sent mål i dag også. Så vi skal bare... Men vi må fortsette med... Vi viser mental styrke i andre halvlek, at vi klarer å heve oss etter en ringe første halvlek. Så jeg synes vi er på riktig vei, selv om vi stadig har bare ett poeng. Men i dag der får vi så sesongens første poeng. Det er vel også en lettelse? Ja, men det var på tide. Så det var på høy tid. Så vi må bare bli ved å arbeide hardt og ta flere poeng. Det er det som teller. I anden halvleg der laver vi et formationsskifte, og det ser ud til, at det kan betale sig. Ja. Hvad sker der her efter anden halvleg? Nej, vi kom ud i samme formation til første halvleg, på grund af, at vi var egentlig super fornøjde med præstationen sidst mod Brøndby. Men så utifra kampbildet, så tror jeg det var bedre i dag, at vi gjorde en ændring, og så synes jeg, vi responderte godt på den ændringen, og kunne have taget alle tre poengene, så... Og hvad var det, der gjorde, at spillet ligesom flød bedre i anden halvleg? Nej, jeg synes alle, både i fjor, de våre to kamper mod Horsens i forårssæson, og den her, så synes jeg, at når vi får ballen ned og bruger ballen til at spille, så er det vi, som er bedst til det type spil. Og jeg synes, jo mere vi kan få til af den typen spil, jo skarpere står vi. Så desværre brugte vi en hel halvlek på at komme i gang med vårt spil, men når vi først gjorde det, så synes jeg det så godt ud, så vi skal bare finde vårt spil. Enten vi spiller hjemme eller borte, så er det vigtigt, at vi tør at spille vårt spil. Tak skal du have.